Velkommen til Hannes Patchwork Sommer DHU 4. del. Nu skal vi til at sy. Du starter med at tage de fire kanter, du har syet i uge 1 på billede 2, og dem, du har syet i uge 3 på billede 3. Altså i alt skal du have 16 firkanter af den, og 16 firkanter af den. Og dem syer du nu sammen 4 og 4, så de ser sådan her ud, og sådan 8 stykker skal du have. Det er vigtigt, de er ens. Bagefter tager du de lyse, der er farve 3, som du syede i uge 1 på billede 1, og syer sammen, så de ser sådan her ud. Og bagefter tager du det lyserøde eller det pink fra billede 3, også i uge 1, og syer dem sammen sådan her, og syer dem sammen her indeni. Sådan 4 sæt skal du nu sy. Og så må du vente til næste uge og se, hvad du så skal. Rigtig god fornøjelse.